Profeten Esaja skriver i sin profeti om en dag, der skal komme. Der skyder en kvist fra Isais stub, et skud gror frem fra hans rod. Over ham hviler Herrens ånd, visdoms- og indsigtsånd, råds- og styrkesånd, kundskabs- og gudsfrygtsånd. Han lever og ånder i frygt for Herren. Han dømmer ikke efter, hvad hans øjne ser, fælder ikke dom efter, hvad hans ører hører. Han dømmer de svage med retfærdighed, fælder retfærdig dom over landets hjælpeløse. På den dag skal Isais råds udstå som et banner for folkeslag. Denne dag er nu. Englen Gabriel blev sendt fra Gud til en by i Galilea, der hedder Nazareth, til en jomfru, der er forlovet med en mand, som hed Josef. Og jomfruens navn var Maria. Og englen kom ind til hende og hilste hende med ordene: Herren er med dig, du benådet. Hun blev forfærdet over de ord og spurgte sig selv, hvad denne hilsen skulle betyde. Da sagde englen til hende: Frygt ikke, Maria, for du har fundet noget for Gud. Se, du skal blive barn og føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fader Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og der skal ikke være ende på hans rige. At der er så mange, som gider at komme og høre os synge. Rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Når man går i kor i Hvidebæk, så begynder julesangen altså allerede lige efter efterårsferien. Så vi har haft rigtig mange gange til at øve, og vi glæder os så meget til at vise jer, hvad vi har øvet, og bare give dem fuldstændig gas. Vi plejer at sige, at når man hører Kids for Jesus, så skal man gerne blive glad i lån. Og jeg håber, at I alle sammen går herfra og er fuldstændig glade i lån. Den hedder Bebudelsen. Og det er faktisk der, hvor englen Gabriel kommer til Maria og siger: prøv lige at høre her, du skal føde Guds søn. Det må have været fuldstændig mærkeligt. Maria, hun var en ganske almindelig kvinde. Livet kørte egentlig ret okay for hende, tror jeg. Hun skulle giftes med Josef, og alt var i skønneste orden. Og pludselig kommer den her engel og siger: ved du hvad? Du skal blive gravid, og du skal føde Guds søn. Den næste sang, vi vil synge, den fortæller, hvor glad Maria hun blev for det her, da det faktisk gik op for hende, hvad der var, der skete. Den hedder, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder Marias lovsang. Og fortæller bare så meget om, hvor velsignet Maria blev. Og hvor vildt det er, at selvom hun var en helt almindelig kvinde, så kan Gud bruge hende. Og det vil hun gerne. Velsignet, Gud har været god mod mig. Jeg er velsignet.
sang, vi skal synge, hedder Josefs Dilemma. For et var, at Maria havde fået besked fra Gabriel om, at hun skulle føde Guds søn. Det var fint nok, men der var også ham, hendes forlovede, Josef. Prøv lige at forestille jer, at den kvinde, som han elsker rigtig højt, som han regner med, at han skal giftes med, at de skal have børn, at de skal hygge sig, at de skal have det rigtig dejligt, lige pludselig så kommer hun og siger, at jeg er gravid. Og det er Gud, der er far til barnet. Josef han tænkte, tror jeg, så står hun. Hele mit liv, det kommer til at ligge i ruiner af det her. Jeg elsker dig så højt, Maria. Og alt det, vi havde, og som vi skulle have, det har du bare kastet væk. Og så siger du til mig, at Gud er far til barnet. Jeg tror måske nok, at Josef her har tænkt, ja, det tror jeg måske så ikke lige på. Og den næste sang, vi skal synge, den fortæller lige præcis, hvor frustreret Josef han har været over det her. Josef, hendes mand, var retsindig og ønskede ikke at bringe Maria i vanrøg, men besluttede at skille sig fra hende bestemt. Maria, min skat, hvad har du gjort? Det vi havde sammen, det var virkelig stort. En eneste slag, og alting er væk. Sig, hvor kunne du dog gå? Hvor fremtiden lus, vi går sin vej. Alting var godt, indtil du svigtede mig. En eneste slag, og alting er væk. Sig, hvor kunne du dog gå? Ja, som I kan høre her, så er Josef simpelthen bare frustreret lige nu. Alt hans fremtid, den er bare dalet. Den næste sang handler så om, at Gud han ikke tænker, at ham Josef, han må bare følge med som det tynde øl. Han tænker, han er simpelthen nødt til at få en besked også. Så han sender Gabriel til Josef. Fortæller ham, det er faktisk rigtigt, det her Maria siger. Det er mig, der er far til barnet, men jeg vil alligevel gerne have, at du gifter dig med Maria. Og at I opfostrer det her barn sammen. Josef er min bryst og dit hoved. Intet af det, du tror er, som du troede. Alt det, som øjet ser, kan kun forvirre. Men glem al din smerte og lyt til dit hjerte. Et lille hjerte banker i din mave. To hjerter blev til tre af himlens gave. Alt det, som øjet ser, kan kun forvirre. Men vi ved, at barnet får håb til at spire. Nu står vi sammen altid, side om side. Og hele verden er som det skal blive. Alt det, som øjet ser, kan kun forvirre. Men fra sådan er han, ingen er kommet næve. Sammen vil vi tjene ham. Ja, så er der orden på tingene. Josef får Maria. Så er det sådan, at der bliver kaldt til folketælling, og alle skal gå til Bethlehem for at blive talt op. Og Josef og Maria, de tager også afsted. De har et ægsel, som Maria sidder på, og hun er højgravid, og rejsen den er rigtig lang, og endelig kommer de til Bethlehem. Og så kan de bare ikke få et sted at bo.
Alt er optaget. De banker på mange steder. Til sidst, så er der en venlig kromand, der siger, ej, ved hvad, jeg har ingenting, men jeg har alligevel en stald langt ude på marken. Det er ikke fordi, det er det store. Der er forskellige dyr derude også, men I kan have det varmt, og I kan have det tørt. Og der må I gerne flytte ind. Ingen plads hedder den næste sang. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius og stadsholder i Syrien, og alle tog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazareth i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var i Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria. Indenfor med venlig dør, banke på hver dør. Josef spørger, om der er plads, når jeg kommer udenfor. Skål dog igen, hakser bliver varm. Der er venlig finde en plads til dem selv. Så kom der lige mig. Jesus blev født i en stald, som vi har hørt om nu. Og ude på marken var der hyrder, som passede deres får. Der var helt mørkt. Det eneste lys, der er kommet, det har sikkert været fra deres små bål, som rundt omkring, og ellers var der bare fuldstændig mørkt. Den næste sang, vi skal synge, handler om hyrderne. Handler om, hvordan det at være hyrde faktisk kan være lidt flerdimensionelt, kan man sige. For et er, at hyrderne var derude på marken, men sangen handler også om der er en hyrde for os. Om der er nogen, som vil komme og hjælpe os, være hyrde for os, hvor vi får. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres får.
og der er helt mørkt. Så lige pludselig, og jeg ved ikke hvorfor, jeg var der ikke, men jeg forestiller mig, at der simpelthen er kommet et lys langt fra, og så er der bare kommet flere engle. Så til sidst har himlen været opløst af et kæmpe kor af engle, som priste Gud, og som fortalte de her hyrder ude på marken, hvad det var, der var sket. Jesus var født. Og at det var ikke bare en Jesus, der var født. Det var simpelthen Guds søn, der var kommet til verden. Og kommet til verden for at frelse os. Det er det, den næste sang handler om. Herrens engle for dem, og Herrens herlighed strålede for dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være til hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herre, og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen ved englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden, fred til mennesker med Guds velbehag. Frygt ikke, i dag vil verdens frelser født. Frygt ikke, for han er Kristus Herre. Frygt ikke, i dag vil verdens frelser født. Frygt ikke, for han er Kristus Herre. Halleluja, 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 halleluja. Frygt ikke, I finder ham i Davids by. Frygt ikke, for Gud er nådig. Frygt ikke, I finder ham i Davids by. Frygt ikke, for Gud er nådig. Halleluja, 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 Ja, den næste sang, det er en fællessang, der hedder blev født i en fald. Det var også den konge, som var blevet lovet, der skulle komme. I landet var der en konge, der hed Herodes. Og Herodes, han var bestemt ikke glad for det her. Han tænkte, jeg har hørt, der er kommet en konge. Jeg har hørt, at han er blevet født. Han skal simpelthen bare ikke få lov at tage min trone eller min efterkommers trone. Og hvis jeg på nogen måde kan gøre noget ved det, så gør jeg det. Han gik faktisk så vidt, så han dræbte alle børn under 2 år. For at være sikker på, at der ikke var en ny konge. Jesus var født i Bethlehem i Judæa i kong Herodes dage. Se, der kom der nogle vise mænd fra Østerland til Jerusalem og spurgte, hvor er jødernes nyfødte konge? Vi har set sin stjerne gå op og er kommet for at tilbede ham. Da kong Herodes hørte det, blev han forfærdet, og hele Jerusalem var ham. Stjernen viser sig på himlen, tegn i rakler sker. Den kommer langvejs fra, men jeg er kommet her. På æsken forudsagt de ting, som der nu sker. En komme ud fra Bethlehem, men jeg er kommet her. Det er mig, der bestemmer, hvad det er, som jeg har sagt. Det er mig, der bestemmer, hvor er jeg er lagt. Jeg må lige svare. Halleluja,
Hvad efter hjertet så længe har lidt, hvad vandringer over endelig her. Se nu den konge som mægtig sande, hvad vandringer over stjernen fra Gud. Det viser jer til vejen af mørket ud, hvad vandringer over når vi var Gud. Ja, vi kan søn og fuld til billedet kom hjem, til billedet ham, til billedet kom hjem, til billedet vandringer over ordet var sandt. I dag er dagen, hvor frelsen er brændt. Vandringer over trykkes farmor, mødes i barnet. Den sang, vi er kommet til nu, er en kendt. Krybberum, du sendte samme fod derom, og østen spise og frugter, røgelse og myrelse. Halleluja, halleluja, Nu har vi egentlig fået fortalt juleevangeliet på den måde, som vi synes er helt fantastisk at fortælle det på. Og samtidig så kan vi ikke lade være med at blive så vildt glade over det fantastiske, der skete, at Jesus faktisk blev født og kom til jorden for at frelse os. Og da han gik på jorden, så lærte han os også en bøn. Han lærte os fader vor. Og vi er jo bedst til at synge, så vi vil gerne synge fader vor sammen. Lifted up, we exalt thee.